Og den har toppen der, Jens. Ja, tak. Ja, hej. Hvordan kører det? Ja, det kører fint. Jeg vil lige holde hjemme de sidste hund. Kører det rundt og rundt? Rundt og rundt i dag? Ja. Hvad siger du? Bare jeg ikke bliver ligesom med bolden til sidst. Ej, det går egentlig fint nok. Hvordan er det kostyme i det forhold til det, du plejer at løbe i? Ej, det er varmt, men det er de andre jo egentlig også, men det driver af mig. Det gør det. Selvom det er jo egentlig ikke, fordi det er så varmt i temperaturen, men det er ligesom at løbe med en regnfrak. Har du nogen idé om, hvad du skal løbe i næste år? Det var lidt afhængigt af den her, fordi det er første gang, hvor jeg løber som en ting og ikke som en person. Og det var lidt spændt på at se, hvordan publikum reagerer. Men de har taget godt imod det, så det kan godt være, at jeg har en ny figur til næste år. Men så kniver det også. Men så må vi se. God tur. Så må vi tage nogle af de gamle igen, jo.